Nu har juletræet fået lov til at tørre, så nu kan vi pille elastikkerne af. Sådan. Så gør jeg det samme med den her, som jeg gjorde, da jeg skulle ligne den anden. Lim på den ene side, og så vælger jeg en af dem. Og putter lim på den ene, jeg starter med her. Og nu skal jeg ligesom sidst have puttet lim på den del, som berører træet herinde. Lægger jeg den lige skrå. Det er svært at vise det her. Men det er så ligesom sidste gang. Start i den ene ende, få det til at passe. Og så vrik det hele til undervejs.
nu sidder jeg lige nu og holder i bunden og i toppen. Og der har jeg tænkt mig at sætte nogle elastikker på til at hjælpe mig. Sådan der. Her er så, hvordan den kommer til at se ud om lidt. Og kan se toppen her. Den er lige lidt skæv, så at sige. Hvis man gerne vil have den sidder på, så giver man den en klat lim herinde. Og så sidder man og holder, indtil limen er tør nok til selv at holde. Og så kan den få lov at tørre med det. Det gør jeg senere. Det vi mangler på juletræet nu, er bunden. Det er de her to. Og de skal sættes på her. Først den ene, og så den anden på bagefter. Og det jeg gør, for at det holder bedst, det er at jeg putter en lille smule lim på. Her. Det gør jeg i alle 4 hjørner. Og så er det den lille først. Og så prikker man den på. Det gør ikke noget, hvis den kommer lidt for langt. Det skubber vi ned bagefter. Jeg putter lidt mere lim på til den sidste bund. Sådan. Og så giver jeg også lim hele vejen rundt på den her, fordi bunden skal limes sammen. Vælger den side, jeg helst vil have gemt væk. Det er den her. Den vender jeg så sådan her. Når den så er på, så vender jeg hele juletræet på hovedet. Stiller den på bordet, og så sørger jeg for at mase den øverste ned. Maser også lige træet godt ned. Og så kigger jeg ind her fra siderne. Mens den står på et bord, så kigger jeg ind her, om træet står lige. Og så lader jeg den ellers stå og tørre. Når den er helt tør, så tager jeg de sidste elastikker af, og så er træet klar til brug. God fornøjelse.